Bzz Production præsenterer den luksuriøse ejendomsmælder Bzz G og hans nyindkøbte søn Hassan, der fungerer som au pair. Okay, Lord. Stupid ass nigga, and don't ever speak to me again. I'm sorry. Get out! Get out! På vej hjem fra Mexico har Bzz G fået et job i Skive, hvor han skal forsøge at sælge Skive Handelsskole til Phoenix. Come on, Hassan. Så du skal komme til Skive. Du skal fucking stille lortet. Hassan! Get out of there! What the fuck are you doing? Get out! Hassan, get out of the car! Bzz isn't his real name. His real name is Bob, but he can't pronounce up, so he calls himself Bzz. I think he's stupid. Hassan, what are you doing? Nothing. Are you talking about my name? Go home, and that's my shoes. Yeah, 5,000 kilometers home. Go home and barefoot. I don't care. Hey, oh, Hassan, come here. You have my coat. Sorry. Oh, just keep one. See you, Hassan. Hassan, han valgte at forlade mig. Men ja, fuck det. Jeg køber bare en ny. Efter Hassan er sendt hjem til Syrien i bare tør, skal Bzz i færd med at møde sin køber, Felix. Hvad så? Altså, der er altså den der bøseskole til. Helt ærligt, hvad tror du til? Okay, stop spray. Så er jeg lige kommet til Skive for at sælge det her pis. Så sælger han kraftedeme med bøse. Det er med svært at lave peniseffekten. Jeg er lost. Bzz G er godt i gang med rundvisning af matriklen, selvom han ikke er forberedt sig særlig godt. Bolighandlen, det er fuldstændig ligesom at knippe, og i dag har jeg tænkt mig at være rigtig bad. Okay, you know it. Tager du coke? Nej. Det gør sgu da ikke. De tre vigtigste egenskaber, når jeg skal sælge en skole, det er om der er snifferoverflader, lydisolering og stødhøjde. Hvad med konkurrenterne til det her sted? Der er gymnasiet og teknisk, det bekymrer mig. Vi kommer bare ned, fuck det, lige mig. Efter lang tids overvejelse, så har jeg valgt at lægge en plan om, fordi køberen ikke helt er interesseret i matriklen, og den måde, jeg ligesom fremviser bygningen på, så jeg har tænkt mig at gøre det bad nu. Rigtig bad. Nu skal jeg ned og se toiletterne. Det bliver sætten bad, det her. Hvad laver du, din store idiot? Du skal sgu da ikke putte kokærk i næsen af mig. Nu køber jeg i hvert fald ikke den lortebygning. Ja, det der så er sket, det er, at jeg stikker coke op i næsen på ham, og så prikker han mig i øjet. Jeg er blind nu. Ja. Det er lige meget. Jeg køber bare nyt øje. Fuck det. Han smager mig glad for, at jeg ikke stak mig op i røven på ham først. Bzz har opdaget køberen Felix og hans tidligere au pair Hassan i en affære på skolen. Det udnytter Bzz hurtigt og får en idé. Det der er sket, det er, at jeg har solgt lortet til Bøse Felix og hans nye bøseven Hassan Ali. Så det er bare super godt. Fordi nu lortet er solgt. Lortet er solgt! Woohoo!